Altså, ideen til den her jazzhøjsmesse, den har ligget rumsteret i mit hoved længe, men aldrig rigtig været defineret. Og så blev jeg jo kontaktet af domsprovsten Anders, som spurgte, om jeg ville være interesseret i sådan noget. Og så kunne jeg jo ikke lade være med at grine, fordi det var netop sådan noget, jeg havde gået og tænkt over i lang tid. En del af min historie er jo selvfølgelig også hele den kristne historie og den kristne tradition via min mor. Så jeg også vokset op med mange sangene. Jeg er vokset op med hele den kirkelige kultur også. Og i den musik, som jeg laver, der har jeg altid set, at det passede rigtig, rigtig godt sammen. Harmonisk sammen med den kirkelige oplevelse, og især også den spirituelle oplevelse. Og jeg har længe haft lyst til at prøve at se, om jeg kunne være med til at styrke, og styrke er måske ikke det rigtige ord, men i hvert fald prøve at forstærke den spirituelle oplevelse i det kirkelige rum, fordi jeg føler, at musik er også en spirituel oplevelse, og derfor føler jeg, at den spirituelle oplevelse i musikken kunne være interessant at smelte sammen med den kirkelige spirituelle oplevelse. Vor Frue Kirke for mig, jeg er jo et barn af Stenbroen. Jeg er vokset op på Nørrebro og er et bysbarn. Og Vor Frue Kirke for mig har altid været ligesom et pejlemærke i København. Og jeg kom her tit med min mor som barn, hvor vi var herinde, både til gudstjenester, men også bare ind og kigge. Så Vor Frue Kirke for mig står for centrum af Indre By. Det er et pejlemærke, og det er et sted, jeg har været tit med min mor. Så Vor Frue Kirke står meget stærkt i min hukommelse og i min barndom som helhed. Akustik er ekstremt vigtig for musikken, fordi hvis du har en meget lang akustik, så skal man også kunne tilpasse musikken, så man kan nyde godt af den lange akustik. Det nytter ikke noget at spille noget musik, som kræver en kort akustik, hvis rummet er enormt stort. Og derfor er også den musik, som jeg har lavet til den her jazzmesse, den er skræddersyet til Vor Frue Kirke, som har en meget, det vi kalder en lang akustik. Altså, der er stor klang i rummet. Og jeg prøver at bruge den klang i musikken. Det vil sige, den er ikke mættet med toner, men tonerne får lov til ligesom at klinge ud i rummet. Så det er meget, meget vigtigt, at man bruger rummet som en del af musikinstrumentet.